Hvordan er det at være kvinde? Hvordan er det at være kvinde? Jamen, det er præcis det samme som at være en mand. Altså, er jeg fuldstændig overbevist om. Det spørgsmål, jeg er mest træt af at svare på for journalister, er, hvordan er det at være kvindelig iværksætter? Fordi jeg ved ærligt talt ikke, hvad jeg skal svare. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan svare fra et kvindeligt perspektiv, som er anderledes end en mands. Både mænd og kvinder kan lave virksomheder og produkter, om det så er i den ene eller den anden kategori. Så vi synes egentlig bare, at de her barrierer, de her fordomme, eller hvad der måtte være ude i verden, at de skal egentlig bare nedbrydes og så i tale sættes i stedet for. Jeg oplevede på et tidspunkt, at jeg blev interviewet, og interviewet var faktisk super godt, og jeg synes, det var super relevant, og vi fik snakket om nogle rigtig interessante ting, synes jeg, omkring Lix, og overskriften endte med at være noget med blond og ung og alligevel succesfuld. Det er ikke nogen, jeg kommer til at snakke med igen i hvert fald, fordi jeg synes simpelthen, det er så, ja, det er helt forkert. Altså, jeg kunne ikke forestille mig en overskrift, hvor der var en 25-årig gut, hvor der stod ung, blond og alligevel succesfuld på overskriften. Folk ville jo tænke, hvorfor står der det? Hvor meget tid har I brugt på at gøre klar til sådan et investormøde, som I lige har været til her? Ja. Rasmus? Jamen, vi har egentlig forberedt os meget, kan man sige, hjemmefra. Vi har været til en del events her på det seneste Green Tech Challenge og så videre, hvor vi også har forberedt os til. Så vi havde lavet meget af det indledende arbejde. Jeg tænker på, hvor meget har du brugt foran spejlet tidligere i dag, før du skulle til... Ikke så forfærdelig lang tid, nej. Vi kørte jo tidligt i morges. Vi kommer jo helt fra det mørke, kan man sige. Så det var ikke så meget, der var nødt foran spejlet. Ja. Når man så også bliver stillet de spørgsmål omkring familie og børn og så videre, at så bliver man tvunget til igen at tage stilling til, jamen, jeg skal også huske det hele, og jeg har også et biologisk ur, der tikker, og jeg skal også lige nå at starte den her virksomhed op. Altså, der er så mange ting, du skal gøre, og igen, så skal du gøre det perfekt. Og så bliver det overvældende, og så kan det være, at man så i stedet for vælger ikke at gøre det. Jeg tror ikke, man vil stille det samme spørgsmål til en mand. Hvordan vil I så jonglere det der med at have et barn med jeres iværksættervirksomhed? Jeg tror, det handler om planlægning og prioritering, og så måske, at man har en partner, der er indforstået med, at man laver virksomhed, og man har nogle faste regler. Jeg har jo mødt mange forskellige fordomme. Nu er det noget, jeg prøver ikke at fokusere på, så det er ikke noget, jeg hæfter mig ved, men folk, der tror, jeg har brugt mit køn til at skaffe kapital fra investorer på alle mulige fuldstændig absurde måder. Kan man som mand flytte sig til en investering? Jeg ved ikke, om man kan flytte sig til en investering, og nu skal jeg i øvrigt også passe på, hvad jeg siger, for jeg har en kæreste derhjemme, som jeg er rigtig glad for, men jeg synes da, at når jeg er ude og sælge på markederne, så kan man da godt i hvert fald, om ikke flytte, så charmere sig til at lave nogle salg, så må ikke også man kunne charmere nogle investorer til at smide lidt mønt. Jamen et eller andet sted, så er det jo noget pjat. Altså en dag, vi er i 2018, en pige skal fandme have lov til at være brandmand, og en dreng skal have lov til at være frisør. Så et eller andet sted, så vi synes, det er noget pjat. Folk, der tror, det generelt bare er forskelligt at være kvindelig iværksætter, end det er at være en mand. Men det er det da helt sikkert, men det er også en anden... Du har et andet oplevelse af livet som kvinde og som mand, men jeg har også en anden oplevelse af livet end andre kvinder. Altså, vi er alle sammen forskellige. Det er samme udfordringer, man står overfor, det er samme problemstillinger. Nu bevæger vi os jo også i nogle iværksættermiljøer, og vi kan også se, at der er virkelig mange kick-ass piger og damer derude, der laver nogle sindssygt fede virksomheder, som der slet ikke lader sig begrænse af det køn, de er overhovedet. Det er så ligegyldigt en parameter, og jeg tænker aldrig personligt selv over det. Men jeg kommer til at tænke over det, når jeg bliver ved med at blive spurgt om det. Jeg synes bare, det er ved at være en old news. Kom nu videre.